lige ikke, hvad det handler om. Nej, vi ved faktisk overhovedet ikke, hvad det handler om. Vi har bare besluttet os for, at vi skal dyste, fordi der er kun én kode til det nye Pokémon. Arceus. Ja. Noget i den stil. Pokémon Legends. Arceus. Anyhow, det bliver afgjort med Big Brain. Det skal lige så siges, at Fønn er i den grad rutineret inden for det her spil. Altså, jeg har kun siddet med det i 20 minutter. Ja. Personligt. Jeg faktisk, altså, det er jo totalt unfair. Lidt. Ja. Ja, lidt. Men det var også dig, der anmeldte de sidste to Pokémon-spil, var det ikke det? Nej, jeg har anmeldt Shining Pearl. Nå. Men, men det er også super godt, så der var du super heldig. Det er fucking lort. Hvad er vi? Spin the wheel. Okay. Det er gambling. Ja, vi kører 5 matches. Ja. Ja, jeg har taget 20 spil, så må vi se. Det skal vi koncentrere. Jeg er så dårlig sådan noget. Jeg har ingen sans for det der. Nej, det har jeg sgu. Nej! Ja! Nå ja. You man. Hvad fuck? Hvad? Nå, der. Og så... Den nederste. Den nederste. Hak jeg. Hvorfor? Du skal ikke hjælpe mig. Nå, okay. Altså, kan vi så lige... Hvorfor gjorde jeg det? Godt, vi er lige dårlige. Nej, det var... Hvad gør man? Øj! Ej, det kan faktisk være. Prøv at se, hvor elendig vi er. Okay, nej, vi er jo ikke... Hvorfor døde jeg der? Det er så vigtigt, at win. Ah. Fuck. Nej, det var en forkert. Oh my god. Du har vundet. Det er dig, der skal spin, yeah. Spin and win. On, jo. Memo. Det er det, man skal huske, og så skal man vælge den, der er væk. Det er det sværeste næsten. Åh oh, gud, jeg havde ikke... ja, man skal trykke. Åh oh, nej, nu har jeg glemt, hvad det er. Ej, jeg fører stadigvæk. Sådan der. Ej, lad være. Oh. Almost there. Nå nej, du har 150 point. Så får du 50 point, hvis du klarer den her. Kæft, det var godt gættet. Det var virkelig godt gættet. Det er jo et spil til anmeldelse, der er på højkant her. Det Get in shape. Get in shape. Oh nej, oh nej, oh nej. Nej, nej, jeg skulle, jeg trykkede endda en ekstra gang. Det er bare med at vælge et eller andet. Er det stadigvæk dig, der fører? Det tror jeg faktisk. Vi er står lige. Efter tre spil. Ej, det er da træls. Det er belastende. Åh, oh, nej. Ej, vi giver den lige one more try. Fuck, den der. Nej, forkert. Ja, det gjorde begge to. Nej, jeg tror, det er forkert. Jeg er helt væk. Det er for meget, der på højkant. Nej, jeg var forkert igen. Det er helt utroligt. Nej! Yes! Oh my god, boy. Tænk, det her spil, det er afgørende. Sådan. Nej, det er ikke godt, det er ikke. Et børnepuslespil. Oh, kan så en mere? Yes! Vi har et spil mere, vi har et spil mere. Det er ikke nogen af de farver, der var rigtige. Nej, jeg ved det godt. Åh nej, det er et svært spil, men det tager vi. Så 15 minutter tilbage, det er sådan der. Nå, på den måde. Okay, 15 minutter tilbage. Og det er så 30 minutter frem. Damn. Det er virkelig et svært spil, så er det 10 frem. Åh, oh, ups, det var for mange. Du er helt, nej, du kan ikke huske det. Jo. Jo. Nej, nej, for langsom. Ej, det var du. Jeg er tæt på Pokémon-spil, kan jeg godt mærke. Okay, nej. Åh. Oh.
Nej, det er så forkert. Oh my god. Det går ikke godt, det der. Yes. Fanden. Du får... Tak for kampen. Jeg håber virkelig, det bliver et dårligt spil. Og jeg køber det ikke, før du har spillet det. Det kan være, at det bliver Pokémon Shiny Pearl 2. Jeg håber det. Jeg håber.